Hej Mathias. Hej. Velkommen til, Anne. Tak skal du have. Godt, du kunne komme. Vi har meget at snakke om. Meget glad for, at du vil tage et lift her med mig. Selvfølgelig. Skal du bare tage sele på, så kører vi. Nå, men nu skal du høre, det jeg tænker, nu er jeg så heldig at få lov at snakke med dig, jeg burde snakke med dig om, det er, at, at al forretning eller alle produkter i endnu højere grad er psykologi, end det er pris i virkeligheden. Og det er sådan en ting, jeg nogle gange, altså jeg tror, vi alle sammen har svært ved at forstå, hvor meget psykologi i virkeligheden spiller en rolle. Altså, og i min verden, der handler det så om, vi siger, hvis det bare bliver billigt nok og nemt nok at lege bil, så vil alle gøre det hele tiden. Ja. Men når man så lige tager skridt tilbage og opdager, prøv at høre, du sparer allerede tusindvis af kroner om måneden, hvis du gjorde det, altså frem for egen bil. Mm. Og det er nemt, og du kan finde mennesker, der lige pludselig begynder, det er lidt en lang snak her, men altså begynder at sige, det er nemt, hvor de tidligere bare sagde, det er besværligt. Nu siger de, det er nemt, det er ikke blevet nemmere, men de begynder at tænke, at det er nemt. Ikke? Ja. Og så tænker jeg, det er jo ikke pris og convenience, det er i virkeligheden, altså det er så en lille faktor. Jamen det er meget med dagligvarehandlen og afgifter, ikke? Ja. Hvis vi får en voldsom afgiftsstigning i en eller anden kategori, så falder altså købet, så falder salget. Ja. Hvis noget bliver dyrere, så falder det. Ja. Hvis du har en afgiftsnedsættelse, så tingene, eksempelvis spiritus, lige pludselig bliver meget billigere, så ændrer det ikke ved forbruget. Nej. Og det er jo en interessant mekanisme, ikke? Det der med, jamen vi husker, altså hver gang du tager noget fra os, så gør det ondt. Ja. Som, altså det rammer os stenhårdt. Ja. Vi kan huske alle de bøder, vi har fået i vores liv. Men hvad fik du i julegave sidste år? Aner ikke. Nej, præcis. Så alt hvad vi får og, af gaver, og det bundfælder sig, ikke? Ja. Så det er et, altså hvis man på en eller anden måde kan inkorporere den der synlige, altså hvis det andet pludselig bliver meget dyrere, hvis du pludselig afgiftspålægger alle, der kører alene i deres bil, bum, er du sindssygt divi. Ja. Altså, det er den mekanisme, vi skal have fat i, på en eller anden måde. Altså, nu snakker vi tit om, at den unge generation, de får ikke kørekort, eller de får det senere, de kommer ikke til at eje bil, og alle de der, jeg håber det er rigtigt, i hvert fald, at mange af dem ikke får kørekort, men nogle af dem gør, de kan så leje en bil, men altså, jeg ved ikke, om du hverken har tal, eller du har mere direkte adgang til kilder end os andre, men altså, sker der virkelig et skred? Altså, ser du det? Altså, jeg har data fra Berlin, og det data kender du sikkert også. Tyskland er jo et billand, ikke? Ja. Altså, det er i hvert fald et bilproducerende land. Ja. Og hvor vi tidligere var det sådan, når en ung menneske blev, havde råd, så købte man sin egen bil. Ja. Men efter der er kommet de her delebilskoncepter til Berlin, så er antallet af unge under 30, der ejer deres egen bil, det er jo altså reduceret helt betragteligt. Ja. Altså, jeg husker det som sådan noget over 30% til nogle få procent. Ikke? Ja. Og jeg tror, at de unge kommer også til at være en driver i forhold til de ældres forbrug. Ikke? Fordi der er noget ved det her, som er indlysende smart. Ikke? Ja. Og det er en nem måde at reducere noget af ens eget aftryk på verden igennem. Nej, men jeg er jo kæmpe tilhænger af deleøkonomi. Jeg synes, det er indlysende smart. Jeg har købt et sommerhus sammen med nogle andre. Mm. Altså, og det er altså, på alle måder meget federe. Ja. Men da vi nu for noget tid siden skiftede til el, så faldt jeg i, altså, i den der automatreaktion igen. Ikke? Mm. Vanedyret, hvor jeg tænkte, jamen, så vi skal have en ladestander. Og vi har brugt en formue på at have vores egen garage i Indre By, tæt på, hvor vi bor. Så skal vi jo have en ladestander der. Ja. Men vi skal jo dele den ladestander, ikke? Altså, jamen det er jo det. Altså, selv for sådan en klimatosse som mig, så er det bare så indlejret med de her opfærdsting. Jeg har et spørgsmål. Ja. Da jeg var i Du kender typen, din podcast, der drillede du mig med, at jeg ikke låner bøger på biblioteket, selvom jeg ellers går og advokerer for deleøkonomi. Ja. Jeg vil gerne have mine egne bøger, det må jeg indrømme, men jeg låner dem dog gerne ud, hvis du vil låne en. Men er der og du ting... har en god bogsamling, kan jeg sige. Ja, tak for det. Ja. Jamen, der er et eller andet med bøger. Ja. Er der ting, du ikke deler, på trods af din? På trods af, at du er fortsætter for deleøkonomi? Nej, altså jeg har faktisk kommet meget mere i gang med at dele tøj, også de sidste par år. Nå. Altså at lege tøj, også til tv. Og jeg deler glædeligt ud af min egen garderobe til alle veninder. Og,
og hvem der i øvrigt har behov. Ja. Nej, altså når vi leger ud via Airbnb, så kan nogle gange kan vi lige finde på at stille nogle af de der stegepander væk, som ikke må komme i opvaskemaskinen, ikke? Ja. Men det er på det niveau. Det er fair nok, synes jeg. Jamen altså, jeg har faktisk ikke... også, ja, det der med... folk har mange sådan... altså, problemer med senge og sådan noget, at det skal være nyt, men når de er på hotel, så ligger det jo gladeligt i noget, som tusindvis af mennesker har ligget og gjort, hvad ved jeg, ikke? Præcis. Ja. Og jeg har det på samme måde. Jeg har bare vendet mig til det og siger, ved du hvad, det er helt naturligt. Det bliver vasket, ikke? Når der er nogen, der har brugt det. Ja, og vi er jo også opdraget i den danske folkeskole og i sportsforeninger og... ja. Offentlig transport og sådan noget, ikke? Det ligger i vores DNA at dele med hinanden, tror jeg på. Ja. Okay, og selv tøj, det vil sige, nogle gange, når vi ser dig i fjernsyn, så er det faktisk noget, du har leget. Ja. Er du altid selv ude og vælge at lege i øvrigt, eller har du nogen til hjælp med det? Jeg har en stylist. Ja. Det har jeg haft i mange år. Ja. Men det er dig, der har sagt til hende så, eller ham, eller hvad det nu er? Hende, ja. At det kan leges. Ja. Præcis, det skal kunne leges, hvis det er lege. Fordi sådan en som mig kan jo gå ind og låne tøj alle vejen, ikke? Ja. Men hvis jeg skal inspirere andre gennem mine handlinger, så skal det være noget, hvor andre også kan lege det. Så derfor er der nogle virksomheder, som simpelthen begynder at lege ting ud, fordi jeg har skulle låne det, eller lege det. Og det er stærkt. Ja. Så er det efterfølgende, når det kommer ud. Der går som regel et halvt år fra, jeg har det på, til programmet bliver vist, ikke? Ja. Du er jo simpelthen den moderne forbruger selv. Jamen, jeg mødte min mand, som er en anden generation end jeg, og han har slet ikke det der behov for materialisme og forbrug, som jeg har dyrket i mine 30 år. Ja. Så han har gjort mig meget klogere. Og da vi så fik et barn, så var vi også enige om, at vi skulle ikke falde i det der store CO2-aftryksgryde, som man... altså, det er jo noget af det mest klimabelastende. Det er jo de der unger, ikke? Ej, hvor stærkt. Så der har vi kørt sådan genbrugsregime hele vejen igennem. Ja. Mm. Nå, men Anne, nu har vi snakket om typer. Mm. Jeg interesserer mig selvfølgelig allermest for, hvem er godmor-typen. Det er jo nogle gange det, vi prøver at leve af som virksomhed. Ja. Men der skal du ikke bilde mig ind, at du ikke har altså uendelig med data på, hvem det er. Det har jeg meget om, men altså, nu snakker jeg jo til gengæld med Danmarks klogeste kvinde på type spørgsmål. Men det, jeg kan fortælle, det er, at de er yngre. Ja. Altså, vi vil jo gerne være for alle, det skal lige siges. Det er meget vigtigt at tænke for os. Det er ungt urbant. Men ungt urbant, veluddannet. Det er der, vi starter. Det er dem, der revolutionerer verden. Jamen, det er det jo åbenbart. Ja. Det er dem, der har mulighederne, råd, og for dem, det giver mest mening. Ja, og også indsigten. Ikke? De er opvokset med en klimabekymring. Altså, det har været på dagsordenen altid, de er blevet undervist i det i skolen. Mm. De kan verdensmålene på ryggraden. Ja. Og de er den mest veluddannede generation, vi nogensinde har haft. Så for dem giver det her mening. Der er også de yngste af dem, de har fået sådan en vaccine mod overforbrug i finanskrisen, da de var børn eller unge. Og de har slet ikke den der sådan hang til materialisme, som de ældre generationer, der har manglet lidt i barndommen, har. For de har ikke manglet det helt store, da de var helt små. Så derfor er det dem, som er at de lavest tænkende frugter. Ikke? Ja. Vi skal jo så have skabt en bevægelse, så det bliver alle, der kommer til at tænke på den her måde igen. Når jeg så siger, det siger så typisk ungt, urbant, veluddannet. Ja. I den, hvad skal man sige, hvis det er sådan en række af ord, der er der så eksperten. Hvad er så de næste? Altså ord 4 og 5, der følger. Altså man ligesom kigger på det segment. Hvad siger du om dem? Jamen jeg siger, at de er velinformerede. De er digitalt hjemmevante eller indfødte. De er vant til research. De er gode til prissammenligninger. De forventer transparens. Ja. De forventer... selvbestemmelse, altså et højt grad af at få noget, der passer til det unikke menneske, som de nu engang er. Ja. Men de er også nogen, som er opdraget til, at fællesskabet kommer over dem selv. Ikke? Ja. Altså de er institutionsbørn. Full blown institutionsbørn. De er simpelthen vant til, at fællesskabet er vigtigere, end de selv er. Og de er også situeret, og de er også gode til at omstille sig. Ja. De kan sætte sig ind i en vogn hos hvilket som helst menneske, og føre en interessant samtale, fordi præcis.
det er sådan, de er opdraget. De kunne alle sammen deltage i en podcast i virkeligheden. Ja, fuldstændig. Okay. Ja. De kunne alle sammen tale om livsstil, når det kommer et stykke. Ja. Okay. Og så synes jeg jo, det som er problemet med de unge, det er, at vi taler om dem. Du skal meget hellere invitere din gennemsnitlige kunde ind som den næste gæst i podcasten. Det tror jeg er planen. Mm, det er godt. Godt forslag. Ja, sådan er jeg. Tak fordi du ville tage med, Anne. Tak, det var hyggeligt. Det gjorde mig meget klogere, som altid, at tale med dig. Tak for det. Kan du have en god dag? Ja, god dag. Ses. Hej.